Mit navn det er Bilbo Baggins. Jeg er ham fra Ringenes Herre og Hobbiten, og jeg vil gerne synge en sang. Mit navn er Hobbiten. Nej, sgu da ikke Hobbiten for fanden. Jeg hedder sgu da Bilbo. Men min historie, den vil jeg gerne have fortalt. Fordi der var det en gang, hvor jeg mødte julemanden. Det gjorde fandme nas. Og han var så stor. Han lignede sgu næsten min mor. Ja, hun er sgu da stor. Hun ligner jo et bord, der rundt. Nu skal jeg synge en sang. Jeg er sgu da allerede i gang. Og nu kommer det bedste, når vi rider på heste. Ja, det er sgu da mig, der er julemanden, for fanden. Jeg ser herovre i hjørnet og ser og river pive. River pive? Nej, det var ikke det, jeg ser river i for satan. Det var det faktisk ikke meningen, at det var Bilbo, der skulle sidde og synge om julemanden. Så jeg tror lige selv, jeg tager over. Der er folk, der siger, at jeg ikke kan lyde ligesom en pige. Eller ikke lyde som en pige, men at synge som en pige. Men det kan jeg faktisk godt. Og grunden til, at jeg kan det, det er fordi, jeg fik min løg i klemme i toilettet i går. Så julemanden har klemt min boller midt imellem toilettets lammer. Toilettet har sgu da ikke lommer. Hvad fanden? Han tror, det var aftensmad, men det var det ikke. Fuck. Lad nu stoppe musikken. Jeg ved det ikke. Jeg tror, vi stopper her. Det behøver jeg ikke spørge. Vi ses.